tørre et øjeblik. Noget man kalder kuskefinger, som man går op i lillefingeren, og som får fingeren til at krympe mere og mere. Christiania skadestue er hovedsageligt for hjemløse og folk, der er dårlige til at overholde aftaler med læger og hospitaler. Meningen var så, at jeg skulle have taget forbinding af selv. Det har jeg simpelthen ikke forstået. Jeg synes heller ikke rigtig, at jeg havde lyst til det. Så jeg tog dig ind i dag alligevel, og så sagde jeg, at du kan komme igen i morgen, når du har taget forbindingen af. Så okay, så må det jo være rigtigt, hvad jeg sagde første gang. Men jeg var stadig ikke helt tryg ved det. Nu også med krømmel og glasur. Yes. Hvis du har sovet hele natten inde under hovedbanens tunneler en efterårsdag, hvor du har været våd hele dagen, så er det nok ikke så mærkeligt, at du ikke lige kan finde ud af at stå op kl. 9 om morgenen og komme stormende ind til en læge. Specielt om sommeren, når det har været rigtig varmt. Det kan bare være fodsvamp, et par møgbeskidte sko eller en skramme fra en cykelpedal eller snødenstin, og det er så rigtig, rigtig varmt, og de går rundt i det samme tøj, som de måske har på en uge. Så er der masser af bakterier, som går i det der sår der. 3 dage, så har de en alvorlig infektion, og sådan en, der kan blive til en blodforgiftning på no time. Og så dør de sgu. Jeg har igennem en periode på 14 dage kommet dagligt i sundhedshuset. Det er ikke betændelse, det er hvide blodlemmer, som kommer og prøver at holde det rent for snavs. Jeg har faktisk før hørt, at det var godt at putte sukker i et sår. Ja, men honning er bedre, og specielt det her honning. Og vi har også haft tilfælde, hvor vi har lavet karantæneordninger, og så er vi gået op på værtshuset, og så har vi sagt, at det her det er et problem, vedkommende overholder ikke sin medicin. Gider ikke godt at sige til dem, at de kan ikke få noget at drikke her, til vi er sikre på, at de ikke er smittefarlige mere. Og det gør de, og det virker. Jeps. Det går rigtig godt med mit sår. Det er ved at blive helet, og det har udviklet sig i positiv retning.